Her på TV2 har vi den seneste tid fået meget kritik for at have ført en meget pro-palæstinensisk dækning af Israel-Palæstina-konflikten, hvor blandt andet den korte avis anført af Karen Jespersen og Ralf Pilgaard kritiserer redaktionen her på TV2 for vores dækning af konflikten. De har udkaldt en decideret medieskandale, og de har forsøgt at pålægge os her på TV2 en gang uprofessionelt korrespondentarbejde ved at sige, at vores rapporter angiveligt skulle have videreført Hamas-propaganda ved at interviewe beboere i selve Hamas-striben. Her på TV2 anser vi os selv som et nyhedsmedie, der berører hele Danmark, og derfor så mener vi også nødvendigt at videregive, hvad folk nede i krigsområdet tænker, i stedet for blot at lytte til ambassadører og talsmænd, eksperter, der har en klar politisk dagsorden, inden vi overhovedet interviewer dem. Vi mener, det er nødvendigt at gå ud i selve slagsmarken for at finde dem, der faktisk bliver berørt af krisen, for at vide, hvad de tænker. Angående Israel advarer Palæstina, inden de bomber, betyder nødvendigvis ikke, at de kan ramme nogen civile. Israel sendte en officiel meddelelse ud til Palæstina, om at de ville kunne søge tilflugt på Gazas strande, men blot et par dage efter, den 4. juli, der blev 4 drenge bombet. Det viser blot, at man ikke kan stole på Israels advarsler. En af grundene til, at mediedækningen har ændret sig fra tidligere konflikter, det er, at Hamas er blevet væsentligt mere moderate i deres politiske væren, og det vil du også kunne se i deres politiske valgprogram fra 2006. Grunden til, at nogle folk nok vil sidde med følelsen af, at vi har ført en pro-palæstinensisk dækning og er venstreorienteret, det er, at vi føler, at som journalist, så er vi nødt til at fokusere på eller føler vi os forpligtet til at dække det tid, der er lidt flest tab, og her der lyver tabene ikke. Palæstina har lidt væsentligt flere civile tab end Israel.